Her står vi så på noget, som har været blomsterbrak i 2 år. Og her begynder man at kan se, hvordan græsset tager magten og udkonkurrerer de blomstrende arter. Så den her lille mark her, som ikke er særlig dyrkningsegnet i forhold til større maskiner, skal så igen tilsås med blomsterbrak, men der skal først ske en lille jordbearbejdning øverligt i jorden for at få etableret nye frø. Og det ligger jo fint heroppe imod en skov, så man kan få de her randzoner imellem fødesteder for dyrene, og steder de kan skjule sig, og så fødegrundlaget her udenfor.